kommet lidt for at snakke om, at du har nogle problemer herhjemme. Hvor er det, du synes, der er nogle problemer herhjemme? Jeg synes, det er i mit soveværelse. Det er gulvet, det knirker, og jeg bliver bare draget hen over det mørke vindue. Hvad der gør det, drager dig derhen? Det er mørke. Mørke? Det er Esben. Ja. Er det sådan, det hælder dig over af, eller hvad sker der? Det er som om, at det er gulvet, det gør sådan her hen over vinduet. Ja. Egentlig, prøv at se, nu har jeg en bold her med. Og nu prøver jeg at lægge den på gulvet, og så ser vi, om gulvet det hælder, som du prøver at forklare mig. Gulvet hælder mod vinduet. Det gør det. Ser du det ikke? Det hælder mod vinduet. Jeg ser kun, at den står stille i. Den hælder. Mm. Det gør den altså. Eli, vi skal i seng nu. Hvorfor er du ked af det, Esben? Det er ikke mig, der er ked af det. Det er dig. Efter eventyret, når lampen slukker, vil du tisse i sengen igen. Du vil vågne i mørket og skære tænder. Du vil ikke bange og utilfreds. Jeg vil stirre på dine ben, hvis du sover videre uden glæde.